Jeg har Emma og Emilie fra Brændkaskolen, som vil sige lidt om deres kamp i dag. Ja, altså, man kan sige, at vi vandt kampen 2-0, og jeg ved ikke, om det var fortjent. Altså, det var to lige stærke hold. Ja, det var meget 50-50, især i anden halvleg. Vi kan sige, at vi udnytter vores chancer meget bedre. Og vi havde også lidt udfordringer med nogen, der kun måtte få en halvleg og skader, og så vi havde ikke rigtig nogen udskifter til sidst. Og... Men alt i alt, så synes jeg, at vi spillede godt. Ja. Det synes jeg også, og god held i næste kamp. Jo, tak.